stykke mad. Bare kom ind! Jeg beklager. Lige, Jeg har et seriøst spørgsmål. Hvorfor fanden gør I, når jeg er noget, jeg ikke det de gør de. Jamen, det er ikke gør det. Nej, jeg tænkte lige. Jeg har ikke sagt noget som helst. Gør det bare. Nej, men prøv vi kom ind midt i mødet, og så var det i gang med, at jeg tænkte bare, jeg føler, bare med. Vi er blevet instrueret i at gøre det. Det er I ikke. Du var først inde. Jeg har instrueret alle mine klassekammerater i at gøre det, og du gør ligesom dem. Ja. Så sender en af dem ud, hvis du kommer ind. Hvorfor gør du som de gør? Jeg kan jo ikke følge mig udenfor, det var lidt neden, der bare sad sådan. Og den næste? Det er sgu da målet, det var. Det var mig. Det var dig. Jamen først så tænkte jeg, fordi jeg begyndte før jeg rejste, og så tænkte jeg først, at så skal jeg også være med ligesom alle andre. Jeg troede, det var opgaven. Jeg troede sådan, at jeg udlægge til hele, hvor vi sidder. Og dig, Maria? Jamen, det var bare som det var en det forsøg, de gik ud på, mens jeg rejse, og jeg blev ringet på den der. Fuck mor. Og I to andre? Ja, det var sådan lidt også det, jeg troede, at det var bare det, man skulle gøre, fordi vi har ikke fundet ud af det. Og dig? Jeg tog lige til at starte, men så tænkte jeg sådan lidt, om er det godt, så kan der godt. Ja, det kaldes gruppepåvirkning. De gør det samme som andre, det gør. Så der første gang, der rejste du dig væk op. Hvordan kan det Nej, jeg vil lige vurdere situationen sådan lige. Altså se på den side, jeg begynder at grine, det gør de andre ikke. Det var også sådan. Det var lidt sjovt. Ja, men det her det kan påvirke mennesker til at gøre nogle lidt tvivlsomme ting. Filmer det her? Ja. Der er lavet et forsøg, med, hvor man gør det samme med en brand, hvor man bare skal blive siddende, hvor man kan se, at der brænder. Men alle andre bliver siddende. Hvad den sidste person gør? Hvis nu brandalarmen den gik her, og alle mine klassekammerater havde de blev siddende, mens en af jer var herinde, og du ikke kendte dem, vil du så blive siddende eller vil du gå? Skulle det gå? Jeg vil gå. Ja, det siger jeg godt. Brændstofforældre. De lavede eksperimentet der, ikke godt? Der var en af dem, der gik ud af mange til i 20, tror jeg. Og han gik først efter et kvarter. Ja. Det er brændt? Der var tydelig røg, og brandalarmen gik i gang. Man kunne ikke se ilden. Der gik et kvarter før der var en, der gik. De andre gik ikke. Det kaldes gruppepåvirkning. Man gør det, som andre kan gøre for at søge konformitet med sammen. Jeg skal ikke bruge det, men jeg vil gerne få det bedste.